Hvordan går det, Mikkel? Det går rigtig godt, indtil jeg tager med dig. Okay. Mikkel er en dum en. Så de der no fights og det der combo. Og det må vi jo se, om vi gør. Jeg starter med mit E, så kan jeg stunne. Ja. Jeg starter med min Q. Skal vi ikke stå i den der busk? Okay, jeg starter med... Ej, jeg gik A, det er fra starten. Undskyld. Hvor er det der? Ja. Gem jer herinde, for hvis de bruger dig. Hey, Mikkel, hvis de bruger dig. Nå, jeg er også okay. Så tager jeg så Q. Godt lavet. Oj, sik. Pas på. Vi skal bare gå nu. Nej, på ham. Nej. Det var en mega dårlig start. Lol. Noobs. Jeg elsker at gå trip, but. Tag hende. Hvem fokuser vi? Six. Six. Ignite, hvis I har. Ja. Ja, det har han været. Nej, de er heal. Nej, ja. Nej, okay. Okay, lad os bakke spids. Ja, nu har de... Vi har lige fået 2 kills, det er sygt godt. Det er derfor, jeg synes, det var godt, jeg pickede ham her. Jamen, bare en anden med stun havde også været godt. Hvordan er det så dårligt, der? Er det not even close? Mikkel, jeg er heal. Bare lad den bait. Bait boy. Vi er allerede level 2, seriøst. Jeg er... Har du ikke... Okay, du har taget lagt folk. What the... Hvordan kan vi vinde så stort allerede? Vi vinder jo ikke. Hvor tager jeg? Jeg har 0-0-3 score. Må jeg gerne få det næste kill? Tag det, Mikkel! Nej, jeg skal jeg flash ind? Jeg flasher ind. Nej, vent. Jeg har min kugle med. Ej, han er flygtet. Nej, det er han ikke engang. Lad mig få det. Okay, jeg har heal også. Gå ind. Jeg stunner ham højt. Jeg sats på den her. Fuck, hvis han kugler mig. Godt lad, drenge. Se, det er sådan en professionel dør. Jeg gad ikke stun, så vi nok har fået det, og du sagde, du ville have. Nå ja. Jeg var stunnet, så jeg var død. Nej, du... Nå jo. Skal vi ikke gå back, Mikkel? Hvor sling? Hvor sling? Jeg går AP. Skal jeg sende jer Dawn's Blade? Mikkel, jeg kommer! Fuck, jeg er ikke normalt. Han sad med Anders. Ja, okay, jeg har det. Og han sad med os nu, så. Hun er stadig level 1. What? Jeg havde helt styr på, det var roligt også. Ja, det var not even close, som man siger. Det er fedt. Okay, Esben beter. Skal vi ikke bare gå ind? Jo. Okay. Vi lader ham pushe. Nej, gå ind, Esben. Nå, det er ikke sidste. Fokus bedst. I skal fokus bedst. Jeg er ærgetid i dig. Det var dubstepik night. Det var dubstepik night. Det var easy, det der. Mikkel, du dør aldrig. Øj, jeg går herud, og så nakker vi ind. Er I med på den? Jamen, nu er I... Vent. Nu dør vi. Nej. Bare, hvorfor du væk fra ham? Bare bliv den. Jeg går ind nu. Fokus også. Nej, fokus. Fresh, han skader mest. Ja, Fresh, han skader faktisk mere, næsten. Nej, det gør han også. Øj, bare stop. Ja, ellers dør en af os. Jeg er nødt til at gå back lige lidt. Ja, så gå back. Så skynd dig op, ikke? Gå back, inden Warwick kommer. Jamen, jeg vil lige have nogle monies. Jeg var der her, eller hvad? Fuck, jeg gik lige ind i hans hus. Jeg død. Piss. Kuda. What, han skede? Kom her. Oh. Og så,
Achso, gå til bagen, gå til bagen, gå til bagen. Nice! Nå, har du heal, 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 heal! Jeg havde heal lige en millisekund efter. Overlederen. Jeg tror næsten, vi skal fokusere Fresh. Han skader sindssygt. Ja, han skader faktisk helt meget. Ja, men jeg fokuserer altså hinanden. Okay. Jeg går i hvert fald efter at stunne hende og sådan noget. Vi skal fokus en af dem. Top lane, de dør. Kom nu, gå ind. Gøn. Go! Vi har bare ikke nogen ward, så det er sådan lidt. Jeg står med ham. Jeg står med ham. Nice. Godt lad være, bare lad være, bare lad være. Top. Vi får også snart turret, så. Ja, lad os bare få turret nu. Fokus turret, turret. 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 Vi skal alle have sidst. Godt. Sådan, jeg står med ham. Nice. Godt. 3-7 har jeg. Det er måske ikke nødvendigt, men det var bare for Rasmus at fik assist. Ja. Offen. Hjælp top, tror jeg. Brug den ud af din mana. Brug W på os. Ja, brug W på os, så får vi ekstra tak. Hvem har... Okay, tak. Jeg skal lige spørge på noget. Skal vi gå bot nu igen? Ja. Kan jeg få blue buff? Kan jeg ikke få den her, fordi jeg har brug for XP? Eller... Hiv, Rasmus. Rasmus, går du AP, eller hvad går du? Jeg går AP, ja. Rasmus, vi kan alligevel ikke rigtig noget XP af det. Nå, må jeg få dem her? Ja, jeg tager de der små. Ja, næsten i level 6. Jeg mangler så lidt. Ja, vi går den her vej. Okay. Jamen, han er old. Han går bare old på herude. Tag ham. Og 6 er også spot. 6 er også spot. 6 er der også. Bare løb, bare løb. Nej, Calvin er her. Calvin er her. Kom her. Vi kan godt. Det er 4v4. Kom her. Jeg har bare ikke old, så det er altså lidt noget. Jeg har sådan, jeg mangler en lille streg. Okay, kom her. Åh. Øj, der er Warwick. Ja. Men de pusher altså. Vores cover bare lige så ved det. Hey, lag mærke til det. Hallo. Miguel! Oh. Jeg vil virkelig gerne bare have 25 mana lige nu. Charge! Please! Nå. Godt om ikke, eller Rasmus. Dem kan du lige få, så får du jo... Nej! What, han skader altså. Han er også bare tanky. Jeg er død. Hvad laver hun? Jeg dør, hvis de diver. Bare gå rundt om tolket. Flash, Rasmus, flash. Tak, du skal altid blive tørt. Åh, du får gæld! Åh. Du skal bare gå rundt om tolket. Det tror jeg er det bedste, man kan gøre. Og især mod Millie, der er det. Ja, men nu var det så to. Pas nu på. I ender med at dø af det der. Øj, der kom han. Åh nej. Gå ind. Ej. Jeg vil gøre noget. Hvis du havde ult, og Katarina havde ult, så kunne vi jo godt gå ind. Katarina har ult. De poler for meget, og det gør de også midt. Og vores nettel er bare lort. Hold ham, Rasmus. Godt lov. Så bliver det i hvert fald først kl. 10 eller sådan andet. Ja, det så. Og så kan vi jo kun lukke. Nej, jeg tror, jeg har fået det. Så det tror jeg ikke, at det er seriøst, Rasmus. What? Han skader altså allerede. Okay. Vi er nødt til at gå top. På. Nå. Ja, hjælp. Goldet. Goldet. Ja, du hjælp over overlede. Pas på Ash i golder. Pas på Ash i golder. Fuck, det gjorde det der. Nej, hvor er det synd. Gå ind. Virkelig. Ultimate. Kom så, ulti. Dammit. Nej, det er synd. Men top, kan I ikke godt hjælpe top i stedet for? Og nu er der så også problemet midt. Ja, jeg går klokken 11, så... Så kan vi nok godt nå et spil. Vi kan nå et competitive, siger jeg. Ja. Ja. Botlane bliver pushet ud, midlane bliver pushet ud, toplane bliver pushet sådan set igen lidt ud.
Gladfire er nok den eneste, jeg ikke kan solo. Jeg ved ikke, om jeg kan solo Warwick. Det kan jeg nok, men jeg er ikke sikker. Ja, det tror jeg så godt, du kan. Han er ikke så god. Nej, tak. Hvis I nakker nogen på bot eller skader dem ned, så kan jeg ult. Jeg har fået tower. Vi får også snart turret her. Og Esben skal have bot. Esben kan bot. Nej, jeg skal lige have en super. Jeg går lige op og hjælper med Malphite. Han skader for meget til det. Jeg prøver. Saves. Ej, tjek. Og vi tog ved 5 mod dem. Hvad? Jeg kan stadig huske den der kamp, hvor vi tog ved 5 mod. Altså, i Nå ja, det kan jeg godt huske. Det var seriøst bare den bedste kamp. Nå. Du bare går ned. Gå ind. Ja, jeg kan da færdig godt, så kan det være. Hå, undskyld. Fucking kåd, så. For at Malphite ult også er det, når vi... Fokus ham. G3. Ja, men fokus Malphite. Malphite, han er tank. Ja, men Esben, han, når han ult er så... Kan du ult, Esben? Men Six er der, når han er her. Jeg ved ikke noget, der er jeg holder bare. Rasmus, pas på! Du ikke lige... Hold! Okay, pas på. Sådan. Sådan, det er sådan, man gør det. Og fresh! Kan du tage ham der? Og Rasmus, du bruger pil eller sådan? Nej, det ved du ikke. Jeg har styr på det. Jeg skal bare lige redde top. Vi skal alle gå midt. Virkelig hurtigt. Så gå ind midt. Jeg er nødt til at ult. Kom nu. Sig nej, what? Why surrender? Altså, hvor... Ja. Vi taber altså. Mikkel, du er så nødt til at hjælpe vores... Nej, Mikkel, han skal bare push. Vi gør det selv. Hvad? Godt. Hvem TP'er? Hvem TP'er? Han er midt nu. Ja. Det er altid, når vi går, så... Tag over. Rasmus, prøv hjælp. Jeg kan gøre det alene, hvis der er. Så old er kun i midt lige. Hvad er det sådan old? Oh! Hvad? Det er old. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Jeg har lagt mærke til, at der stod en dame med lidt liv. Så. Jeg var lige ved at dø af Lukens Echo på grund af dig, Mikkel. Fuck. Af mig? Ja, det var 6. Det var ikke engang tæt på. Nu går jeg så bare væk. Fresh, han kommer herfra. Nej! Gå ind! Push mid. Det var mit double kill, det der. Fordi Dan, han er... Han skal bruge den selv. Er I klar i ålder midt? Nej! Altså, det er jo mest for at farme. LOL, fuck, det er så dumt ud. Ja. Hvorfor så den altså? Fordi det kunne jeg lige så godt få os at trække tiden ud.
om stunner. Lol, jeg brugte ikke engang mit E, det var meningen, jeg skal bruge mit E. Treasure! Nej, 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 nej. Åh, nej! Han ålder. Kom her, kom her. Du har dem i hovedet, du er. Ho. Nej. Nå. Du skal bare dø. Nej. Ja. Vi skal bare bruge dem lige. Over på den anden side. Der blev her meget smut. Vi havde jo ikke tabt. Det var slet ikke vores skyld, det var Nidlis. Nej, for Katte feedede ikke. Hvad? Katte feedede ikke.